Vi er gruppe 6, og vi har lavet opgave 4 i den her video, der er en komparativ virksomhedsanalyse. Vi har en lille oversigt her med de forskellige praktikvirksomheder, og så nogle analysepunkter, vi laver nogle nedslag i. Jeg hedder Amanda, og jeg sidder i VSP i afdelingen Klimatilpasning og Byudviklingen under den globale division Earth and Environment. Afdelingen i Høje Taastrup var tidligere Orbicon og blev opkøbt af VSP i 2019. Vi er globalt set 74.000 medarbejdere, men i Danmark er vi 500 medarbejdere cirka på 6 forskellige lokationer. Ja, hej, jeg hedder Nina, og jeg er i praktik hos Metropolitan Meta Cultures, som har kontor på Rosenørns Allé, Frederiksberg. Det er et lille rådgivningsfirma, der yder urban grøn rådgivning, og som er etableret i 2020 af Morten, der sidder forrest på det billede, de kan se nederst der. Der er 4 ansatte, og man arbejder med fokus på biodiversitet. Jeg hedder Sofie, og jeg er i praktik i Bynatur, som er en del af teknik- og miljøforvaltningen i Københavns Kommune. Vi ligger inde på Jansgade på Islands Brygge, og i Bynatur er der omkring 40 ansatte ud af de omkring par og tusind ansatte i hele teknik- og miljøforvaltningen. Og vi arbejder rigtig meget med det strategiske grundlag for byens drift. Og jeg hedder Morten, og jeg arbejder i Tautomat. Og Tautomat, det startede som en lille virksomhed i en baggård på Nørrebro, hvor vi solgte tomatfrø. Og i dag er vi en innovativ aktør inden for byfornyelse og upcycling, og vi udvikler løsninger, der både gavner byen og styrker fællesskaber. Som en lille, men velanset virksomhed i København, så arbejder vi tæt sammen med både private virksomheder og offentlige institutioner for at udvikle bæredygtige løsninger. Og alle os 8 ansatte i firmaet, vi beskriver os som drevet af passion for grønne initiativer, kreative løsninger og social ansvarlighed. Jeg hedder Ida, og jeg er i praktik hos Schönherr Landskabsarkitekter, som er en landskabsarkitekt-tegnestue. Den blev grundlagt i 84 og har 2 lige store kontorer, henholdsvis i København og i Aarhus, hvor der cirka sidder 30 planlæggere og landskabsarkitekter og arkitekter, og så er der noget administration oven i det. Ja, lad os se på de forskellige arbejdsopgaver og roller, hver især står for. Hos Tautomat her er der en butik og noget online-salg, men altså de designer de her plantekasser og plantevægge, som de sælger og sætter ud forskellige steder. Og så har de det her med svampedyrkning og laver nogle workshops og events og skolehaver og mange flere ting. Men det er lige nogle af dem, vi nævner nu. Så er der Metropolitan Meta Cultures, som jo er et lille rådgivningsfirma, som især arbejder med beplantningsprojekter og habitatdesign og udvikler biodiversitetsstrategier for områder, især i byen, og nye metoder til sådan mere naturvenlig pleje. Ja. Schönherr er jo også rådgivning, og de altså også kommer med forslag til fremtidig udvikling af urbane områder, laver konkurrencetegninger og udviklingsplaner og strategier. Så er der Københavns Kommune, der især her i Bynatur arbejder med naturpleje og aktiviteter og udvikling af nye metoder til naturpleje og driftsplaner og strategier og udviklingsplaner inden for det grønne og biodiversitetsstrategier i kommunen. Så er der WSP, som også er et rådgivningsfirma, og de ligger jo så også kommer med forslag til fremtidig udvikling af urbane områder, og de er byggeledere på mange anlægsprojekter og holder byggemøder og tilsyn og mange andre opgaver. Og vi har lavet sådan en oversigt nu, som er ligesom de store, eller de områder, vi kan se, hvor er det så, de forskellige virksomheder overlapper hinanden. Og vi kan se, at for eksempel så er vi alle sammen inden for noget, hvor man er med til at foreslå udvikling af urbane områder inden for det grønne. Vi er alle sammen med til noget med beplantningsprojekter og
holder planlægningsmøder med både internt og eksternt. Og så kan vi ellers også se, at der er også nogen, der kun laver noget, som de andre ikke gør. For eksempel Tautomat, som har deres butik og online salg og de her events og skolehaver. Det hele oversigten her kan man jo granske mere, hvis man har lyst til det. Ja, og så vil jeg gerne snakke lidt om mål og værdier i de her forskellige praktiksteder. Og hvis vi starter med Tautomat, så er vi drevet af en vision om at fremme grøn omstilling og lokalt fællesskab. Vi ønsker at gøre det med en bæredygtighedstilgang, og vi tror på, at alle grønne løsninger kan gøre en stor forskel, når de kombineres nemlig med fællesskab og lokal indsats. Mimi, de fokuserer også på bæredygtighed, men mere sådan gennem en helhedsorienteret løsning, hvor de for eksempel genbruger ressourcer for at fremme biodiversitet. De ser sådan, naturen som en central del af løsningen på de store udfordringer, som klimaændringer og tab af biodiversitet, og arbejder for at skabe en grønnere fremtid på både lokalt og globalt niveau. Schön her, de tror på at skabe løsninger, der både er sådan funktionelle og meget smukke. Deres mål er at udvikle holdbare og æstetisk tiltalende designs, der både tager hensyn til praktiske behov og bæredygtighed. Københavns Kommune, de arbejder på at beskytte og udvikle byens grønne områder, også med fokus på bæredygtighed og biodiversitet. Deres mål er at skabe grønne rum, der både gavner miljøet og byens borgere, og så kan hjælpe med klimatilpasning og økosystemtjenester. WSP, de er drevet af en ambition om at levere bæredygtige løsninger, der skaber værdi for både mennesker og planeten. De stræber efter at være på forkant med fremtidens udfordringer gennem innovation, samarbejde og bæredygtighed. Så sådan samlet set så arbejder alle de her praktiksteder med de samme mål og værdier, men de arbejder med forskellige tilgange til det. Alle har den her fælles værdi om grøn omstilling, og viser på hver deres måde, hvordan det ligesom kan udføres. Så har vi organisation og samspil, hvor vi kommer en lille smule ind på de forskellige aktører mellem de forskellige virksomheder og organisationer. En lille smule om organisationsstrukturen internt, og ellers snakker vi lidt om, hvordan de 5 praktikvirksomheder gør sig både sammenlignelige og forskellige. Ja, hvis vi kigger lidt på lighederne i de forskellige organisationer, så har man kan sige, at alle organisationerne repræsenterer forskellige grene af den grønne branche. Man kan sige, det er jo både i det store og i det små, og alle virksomhederne har der, hvor man ligesom kan se lighederne, er, at de ligesom alle sammen har en meget tydelig visuel effekt på det omgivende samfund, og derfor så spiller borgeren en vigtig interessant i altså har en vigtig rolle hele vejen rundt for alle organisationerne. Så arbejdes der i alle virksomhederne også meget med tværfaglighed og integration af eksterne aktører i projekterne, både på kommunal plan, men også på privat plan. Man kan se, altså både det små, som er med Tautomat, som arbejder med Funkafarm, og så til de større organisationer, hvor det for eksempel som Københavns Kommune som byggeleder har mange eksterne rådgivere indover, som faktisk også er flere af de virksomheder, der egentlig er med her hos os. Ja, det er fint. Ja, okay. Undskyld, super. For at komme rundt om nogle af forskellene, dem der har gjort sig mest udtalt, som vi har bevæget os rundt i og prøve at kigge på analysen, så er der nogle skalamæssige ting, der giver mening at kigge på i forhold til, at vi har med Københavns Kommune at gøre, som jo er en kæmpe instans, og så ned til vores mindste medhjælper, skulle jeg til at sige, som er Tautomat, hvor vi er 8 ansatte, og Mimi, der også er nede og er en af de meget små virksomheder. Så er der det private versus det offentlige, hvor vi har 4 private virksomheder repræsenteret, og så igen Københavns Kommune overfor. Og så er der den strukturelle, organisatoriske
aspekt af det, som også er meget sjovt at kigge på i forhold til, at Tautomat og Metropolitan Metaculture, der jo har både den lille størrelse, har også en mere flade, åbne struktur, hvor samskabelse og kunder spiller en central rolle, hvorimod Schönherr og WSP arbejder som mere klassiske rådgivningsvirksomheder med vægt på tværfaglighed internt og med specifikke eksterne samarbejdspartnere. På den måde er de sådan mere klassiske i det, og så Københavns Kommune, som er en offentlig organisation, hvilket gør strukturen mere hierarkisk og politisk påvirket, for eksempel i samspillet med teknik- og miljøudvalget. Så er der typerne af de eksterne aktører, som også giver lidt mening at kigge på. Der er nogle biologer og nogle forskellige andre partnere, som giver mening at snakke om i en større sammenhæng, men jeg tror, at vi runder den af og snakker lidt om overordnede mønstre. Mhm. Det, der egentlig er interessant at kigge på, er, at der egentlig på mange måder er mange ligheder i det overordnede samspil, der er mellem organisationerne og samfundet. Men hvor man kigger på sådan de private virksomheder, så er de mere målrettet og resultatorienteret i deres tilgang i forhold til at kunne få skaffet flere kunder. Og egentlig, ja, og generelt skal vækste, hvor at man kan sige, at Københavns Kommune er på mange måder ikke interesseret i at vækste økonomisk, eller det er den jo, men i bynatur er det ikke nødvendigvis godt, at man har sparet en masse penge, eller at man kan heller ikke tjene penge i kommunen. Så det er ligesom en anden måde at se organisationens resultatorienterede tilgang på. Så arbejder Københavns Kommune også med en bredere vifte af interessenter og længerevarende, i og med at det ofte er både fra før projekt og så efterfølgende drift. Men der kan man måske også kigge lidt mere på altså den projekterende del af, eller den udførende del og driftsmæssige del af de forskellige virksomheder. Ja. Der er så selvfølgelig også nogle fremtidsudsigter, og hver virksomhed har sine egne udfordringer, da de er meget forskellige, hvilket type virksomhed og størrelse de er, som Pina lige har gennemgået. VSP's primære udfordring er, at der er konkurrence fra rådgivende virksomheder, som er på samme størrelse og har samme grønne agenda. Så der kan man have risiko for at tabe konkurrencer, udbud, tilbud, opgaver til ligeværdige virksomheder. Københavns Kommune har en lidt udfordring med, at deres afdeling har ændret navn rigtig mange gange, hvilket kan give en lidt forvirring om, hvad afdelingen laver, og hvad de hedder, og hvem er de. Det kan have en politisk usikkerhed i valgperioder, og derudover også, da det grundet af en politisk organisation, så bliver budgetter ændret hele tiden, som kan give en lidt usikkerhed på, hvad har vi af penge til næste år, nu hvor der er en ny valgperiode, eller en ny budget, der skal til at passes ind der. Hvad har man så af penge? Og der kan jo så være også mulighed i form af, hvis man har udfordring i form af, at hvis man har lavet et, så at sige, godt år, hvor man har haft mulighed for at være effektiv, og så derfor ikke har brugt hele sit budget, så kan man også risikere at mangle det overskydende budget, mængde penge i budgettet til næste år. Så det handler også om at være skarp og lige på. Mimis udfordring er at skulle konkurrere med rådgivningsvirksomheder. Der er flere medarbejdere, flere ressourcer og generelt bare større end virksomheden. Tautomats udfordring er, at der er for mange projekter til for få hænder. Og deres anden er også, at der er produkter, der er i den dyre ende af prisklassen, fordi at de fokuserer på bæredygtigheden, lokale ressourcer, dansk produceret, bare gør, at priserne de stiger lidt mere, end hvis det bliver importeret, eller dårligere kvalitet. Hvad ellers?
Schönhers udfordring er, at der er for mange ansatte spredt ud på for mange projekter samtidigt, hvilket kan give problematik inden for koordinering og omstilling i forhold til koordinering af forskellige projekter. Yes. Så er der de fælles muligheder. Muligheder, der er, som jeg har analyseret mig frem til, er meget de samme vinklinger på, hvad er det, virksomhederne kan få ud af fremtiden. Og grundet klimaændringerne og biodiversiteten, giver det bare en større efterspørgsel på et meget bredt spektrum inden for klimatilpasningsprojekter og større fokus på mere biodiversitet, der begynder at fylde mere i projekter, og derfor er der muligheder og fremtidige udsigter i form af leverance og efterspørgsel fra de her virksomheder på at imødekomme den grønne omstilling og på klimatilpasning og fokuset på biodiversitet. Fordi virksomhederne på hver deres måde kan byde ind på den her nye dagsorden, der er ved at blive lavet. Det handler bare om, hvordan de enkelte virksomheder udnytter og disponerer deres arbejdskraft og økonomi, er der bare gode grønne fremtidsudsigter for alle virksomhederne på alle vinkler. Ja, det var det. På næste slide kan I lige se vores kilder. Og det var det fra gruppe 6. Tak.